Jamen, det var jo bykongen. Det var Vejlekamp. Det hus, du sidder i nu her, det skulle være revet ned. Lige sagde Vejlekamp. Vi havde et møde, og der var højstrætsordfører Thyregod med fra vores side. Og han kendte Vejle godt. Fordi Thyregod havde også siddet i Borgen Station, og de havde rejst sammen. De kendte hinanden, også politisk set. Så han var med deroppe og hjalp mig. Og dengang lå det som en ruin. Og så sagde jeg, det ville vi gerne sætte i stand. Det drejede sig indført ikke kun om det her, det drejede sig også om et stort pakkehus, der ligger ud mod udløbet. Det store pakkehus, det var mens direktør Boring var direktør i 4. afdeling, som var den afdeling, der tager sig af det her. Og der blev vi enige om, at det var ikke nogen god idé at rive det hus ned, når det der ligger der fra 1765 og sådan noget lignende. Det er 84 cm tykke mure, og det er et meget flot hus, men det skulle selvfølgelig gøres noget ved det. Det er klart, for det var en ruin, eller det var dårligt, taget var der ikke. Og der skulle gøres meget ved det, men det ville vi godt. Og det fik så Boring igennem, at der kom ikke nogen nedrivningstilladelse for det hus der. Men for det her, der sagde Vejlekamp, som jo var borgmester, overborgmester, om det her og flere af de andre ting, rev det gamle lort ned bare, for vi vil fandme ikke have sådan noget liggende i København og kigge på i fremtiden. Og så sagde jeg til ham, det synes jeg er en meget dårlig idé. Fordi det er nok ikke særlig godt i stand, men det har nogle meget gode værdier i sig, som jeg synes passer ind til det område. Så hvis I vil have det revet ned, så må I ekspropriere området. Så bliver det uden mig, så trækker jeg mig tilbage. Og så sagde Vejle til mig, jamen det kan jeg ikke, fordi jeg har ikke nogen penge til ekspropriation. Så sagde han, jamen det ved jeg da godt. Det er derfor, jeg siger det. Så får du lov til at blive dækkende. Og så havde vi nogle diskussioner igennem et års tid og to. Og huset det stod øde hen. Og taget var ikke i orden. Vandet gik ned gennem huset. Det var støttet af nogle jernbaneskinner på den ene side for at holde det oppe. Og så havde vi et møde, skulle vi have et afsluttende møde med Vejle, og der var også Thyregod med. Også så fik Thyregod med. Og da vi kom ind til det, så var Vejle i meget dårlig humør den dag. Og det fandt vi så ud af, hvorfor han var, fordi han fik ikke sin svømmehal. Han skulle have haft en svømmehal, som skulle ligge ude ved Søpavillonen. Det skulle så være Vejles gave til Københavns befolkning. Og det kunne ikke gå igennem, for det var alt for dyrt. Så han havde fået Utzon til at tegne den. Det var sikkert en flot hal. Jeg har ikke set tegningerne. Jeg ved bare, at den faldt. Han kunne ikke få et flertal for at bygge den derude. Så skulle Søpavillonen selvfølgelig også være reddet ned derude. Og så snakkede vi, og han ville kun snakke om sin svømmehal den dag. Vi sad og ventede på, at vi kunne komme til at snakke om vores sag her, som er villaen her. Og da der var gået 3 kvarter, så siger Thyregod til Vejlekamp, Vejle, hør nu her, jeg kan godt forstå, at du er træt af, og du er ked af, at du ikke har fået din svømmehal. Det er også synd for dig. Men vi er altså kommet her for at diskutere den her gamle villa. Og så siger jeg, Vejle, okay, så er der lort at ligge. Og det var så den forløbige bygtilladelse, så blev den mere specifik bagefter. Så kom den til at ligge, og så tog det også 2 år at sætte den i stand, hus. Og det var fredet. Så blev det til en afgangseksamen i akademiet. Og det var professor Wohlert, der sad der, og sagde, at han synes, det var fantastisk, det der blev gjort. Og så pludselig, så fik jeg kommunens diplom for god istandsættelse. Med plakater og det hele. Og fik jeg også, blandt andet det gang hed Christianshavner-statuetten.
Det var sådan en årlig begivenhed her på Christianshavn. Det var over i Brøsteskov. Og der var man samlet, og der var samlet, det var sådan en københavnerbegivenhed. Det kom på forsiderne, og der var så et billede af Vejdekamp, der stod og takkede mig. Men jeg stod på den ene side, og Peter Brøste stod på den anden side. Og står og giver mig den her trofæ der. Og så siger Vejde, ja, er det ikke godt her, Barfred, at vi fra Københavns Kommune kan sørge for, at de gamle bygninger bliver sat i stand på Christianshavn? Der var jeg altså lige ved at ville opponere lidt imod, for det han havde jo sagt, at jeg gjorde det ned. Men så gik der et par måneder, og så fik vi skam med Europa Noxter-prisen, som er den største pris i Europa for istandsættelser. Og det var sådan, det er sådan noget internationalt. Det var prins Henrik, der gav den, og det var udenrigsministeren fra Holland, der var til stede, og det var sådan meget fint alt sammen. Så det var da meget godt den beliggende, trods alt, kan man sige. Og i dag vil jeg tro, at det er det mest fotograferede hus i København. Ganske simpelt. Vores hovedhus deroppe, Strandgade 52 og 54, der har vi lavet, det er fredet, og det er fra 1732. Og der har vi nogle helt bestemte tagsten på. Og det er specielt, det er det eneste tag i København, der har de der tagsten. Så dengang vi så skulle lave det i stand, for nu var taget altså for gamle trods alt. Og det var også således, at vi kunne heller ikke have det i bygningen, på grund af, at der var ikke undertag, på grund af varmespil og miljø og energihistorie. Så vi måtte lave et eller andet. Så kom de og sagde, at det kunne de godt, men så skulle de have det samme sten lagt op. Og det gjorde vi. Så fik vi at vide, hvor vi kunne få lavet nogle sten. De har nogle bestemte teglværker, der kan lave sten af den type. De skulle brændes med kul og ikke med gas. Og der skulle gå mange til. Så det var noget, der kostede 52 kroner per sten. Og vi skulle bare lige bruge 14.000 sten. Så det er jo altså 700-800.000 kroner bare i indkøb af sten. Som ellers ville have kostet måske 100. Men vi gjorde det. Og aftalte med dem, og det var også spørgsmål, hvordan skulle taget skulle laves, og hvordan skulle kviste restablere, så mange forskellige detaljer. Og så havde vi et slutmøde, og så sagde de pludselig til mig, og der var den kongelige bygningsinspektør Fredslund også med, så sagde de pludselig til mig, ved I hvad, vi giver jer tilskud på 500.000 kroner til det arbejde. For I har aldrig bedt om et tilskud. I har aldrig bedt om noget af de ting, I har lavet. Og det synes vi. Vi er ikke vant til at give tilskud til noget, som man ikke har søgt om. Men det her tilfælde, I skal godt færdiggøre, I skal komme med regningerne, I skal vise, hvad det koster, selvfølgelig skal vi det. Men I får 500.000 kroner, en ramme på 500.000 kroner til hjælp til taget. Og det fik vi så. Og derfor ligger taget, som det gør i dag. Bæverhalesten hedder det. Og det bruges i Sønderjylland, og det bruges i Nordtyskland, og det bruges i Holland. Men der er ikke nogen af de sten, man har der, som svarer til de oprindelige sten her. Derfor måtte vi lave hver enkelt sten specielt. Det fik vi så gjort. For nedenover, der fik jeg Bysocietetets pris, det gyldne søm, som sådan er noget med en plakette, så får man sådan en gylden søm, som man kan se for god restaurering. Så der er der i hvert fald nogle mennesker, der synes, vi har lavet det fornuftigt herude af til. Staten har forskellige lejemål her. Forskellige ministerier, styrelser har lejemål her. Mange forskellige typer arkitekter. Helt for små arkitekter med 100 kvadratmeter, op til store arkitekter, der har 1.500-2.000. Det er vidt forskellige. Vi har rammefabrikker. Vi har krudstrykkeri. Der er filmredigeringer. Der er gravervirksomhed til frimærker. Det er hele Skandinavien. Der er mange forskellige. Der er rigtig mange fotografer også.
Der er i hvert fald 4 forskellige fotografer, større fotografer, af de bedre fotografer, man kan give. Så det er sådan en blanding af alt muligt, og det skal det også være. Men der er ikke noget tung industri, og der er heller ikke noget let industri mere. Det er administrativt tilsnit, alt sammen, af en type eller en anden. Kontorlokaler, atelier og alt sådan noget. Så det er den måde, som vi nu har havnet i det på. Vi er ikke sådan rigtig til salg for en eller anden pensionsfond eller sådan noget lignende. Så vi vil bibeholde det, som det er, så i den udstrækning vi kan. Vi har lidt byggerier, der skal gøres færdige herude. Og det prøver vi at få indpasset så godt som overhovedet muligt. Og der vil vi alt sammen ligge under det, som der står i kommuneplanen, at vi kommer ikke til at overskride vores bebyggelsesprocent. Vi kommer lidt højere op, end vi er i dag, men vi kommer ikke den maksimal, der ligger, den maksimum, der ligger på 150% i lovgivningen eller i reguleringen, den kommer vi ikke til at overskride overhovedet. Jeg vil tro, at vi vil havne på omkring 140, når vi er færdige. Højderne vil heller ikke blive højere end det, der er her. Og det vil sige, at det er en 3-4 etage, som der er her i området. Det kan man se overalt her, hvor man går. Så vi vil holde os på det, at de krav, der er stillet dengang.